Det var i år 1947. Jeg husker den dag, han kom til os. Fængselsbussen pep til standsning. Dørene stønnede som en træt gammel mand. En række nybegyndere steg ud, kneb øjnene sammen i det skarpe sollys. Deres ansigter en blanding af angst og forvirring. Blandt dem var Andy Dufresne. Han var bankmand, sagde de. Han virkede malplaceret som en fugl, der var faldet ud af sin rede. Stiv, høj og bleg gik han med en stille værdighed, der ikke hørte hjemme inden for disse grå mure. Vi ved alle den første nat, som det var vores tradition. Jeg ved på, at han ville være den første, der ville bukke under. Det væddemål tabte jeg. Shawshank-fængslet var ikke et sted for den følsomme sjæl. Det var en verden af sten, stål og rutine. Murene var høje, vagterne strenge, og tiden gik anderledes her. Den snak sig afsted. Hver dag var en kopi af den forrige, en langsom, nedbrydende proces, der ville reducere dig til intet. Håb var en farlig ting i Shawshank, et flakkende lys i en orkan. De fleste af os havde for længst slukket det lys. Det var lettere. Men Andy, han var anderledes. Han bar noget i sig, noget usynligt, noget som murene ikke kunne røre. Mit navn er Alice Redding, men mine venner kalder mig Red. Jeg er ham, der kan skaffe dig ting. Cigaretter, slik, hvad end du har brug for. Jeg havde været her i 20 år, da Andy kom. Jeg havde set mænd komme og gå, så dem knække og blive slået ned. Jeg troede, jeg vidste, hvordan dette sted fungerede, hvordan det knuste og spyttede folk ud. Da Andy første gang henvendte sig til mig, ville han have en geologisk hammer. En mærkelig anmodning for en mand i fængsel. Han sagde, at han var en hobbygeolog. Jeg troede, han ville bruge den til at flygte. Et dumt forsøg, der ville koste ham livet. Jeg sagde til ham, at det ville tage 600 år for en mand at grave sig ud herfra med den ting. Han smilede bare. Andys første år var de sværeste. Han var et mål for søstrene. De drev ham op i et hjørne, slog ham og forsøgte at knække hans ånd. Men han kæmpede tilbage på sin egen stille måde. Han skreg aldrig, gav dem aldrig den tilfredsstillelse. Han tog imod slagene, tilbragte tid på sygestuen og gik derefter tilbage ud på gården med løftet hoved. Det var en mærkelig form for modstandskraft. Han beviste over for sig selv og over for os, at der stadig var et menneske gemt inde i fængselsuniformen. 2 år gik. Så kom dagen på taget. Direktøren fik os til at tjære taget på nummerpladefabrikken i den brændende sol. Det var et hårdt arbejde. Andy hørte, hvordan fængselsbetjenten Byron Headley klagede over arveafgift. Andy, bankmanden, så sin chance. Han risikerede alt og gik hen til en af Shawshanks mest modbydelige vagter. Han forklarede Headley, hvordan han lovligt kunne beholde alle sine penge. Et øjeblik troede vi alle, at Headley ville smide ham ned fra taget. Spændingen var til at skære i. Men Andys viden var hans magt. Han var ikke bare en fange, han var en værdifuld ressource. Til gengæld for hans finansielle rådgivning bad han kun om 3 øl per mand til sine kammerater. Og sådan var vi, for et kort øjeblik, ikke længere fanger. Vi var frie mænd, der sad på det tag i solen, drak kold øl og mærkede solen på vores ansigter. Vi var skabelsens herrer. Andy drak ikke engang sin øl. Han sad bare der med et lille smil og så på os, mens vi nød dette lille stykke normalitet. Han gjorde det kun for at føle sig normal igen, men kun for et øjeblik. Det var den dag, jeg begyndte at forstå ham. Denne ene handling ændrede alt for Andy. Han begyndte at ordne deres skatter, oprette fonde til deres børn, hvidvaske penge for den korrupte direktør. Han fik sin egen celle og et behageligt job i fængselsbiblioteket, langt væk fra det hårde arbejde og sygeplejerskerne. Det var på en måde en pagt med djævlen. Men Andy spillede et langt spil. Han brugte sin nye position ikke kun til sin egen bekvemmelighed, men til noget meget større. Fængselsbiblioteket var Andys rigtige projekt. Det var kun et lille rum fyldt med gamle kasserede bøger, da han overtog det. Men Andy så potentiale. Han begyndte at skrive breve. Et brev om ugen, hver uge, til statens senat. I årevis skrev han. De fleste af os troede, han var skør. Staten ville da ikke bekymre sig om, at fanger ville læse. Men Andy blev ved med at skrive. Hans vedholdenhed var lige så standhaftig som årstiderne uden for vores mure. Efter 6 lange år skete der noget utroligt. Staten sendte en check på $200. En donation af brugte bøger. En donation af plader. Det var et sølle beløb, men for Andy var det en sejr. Han havde fået dem til at lytte. Da han gengik de donerede plader, fandt han en optagelse af Mozarts Le Nozze di Figaro. Han låste døren til peddelkontoret og spillede den over fængslets højtalersystem.
I et par vidunderlige minutter svævede musikken over fængselsgården. Alle stoppede op. Vi kiggede alle op mod himlen, som om tonerne kunne løfte os over murene. Som om en smuk fugl var fløjet ind i vores triste bur og havde befriet os. Musikken talte om noget, vi næsten havde glemt. Skønhed, glæde, en verden ud over den grå sten. Den mindede os om, at der var ting, de ikke kunne spærre inde, ting, der levede inde i dig. Selvfølgelig måtte Andy betale prisen. 2 uger isolation. Da han kom ud, sagde han, at det var den nemmeste tid, han nogensinde havde haft. Da jeg spurgte hvorfor, sagde han, at han havde Mozart i hovedet. Det er det særlige ved musik. Det kan de ikke tage fra dig. Han lærte os en lektie uden at prøve. Han viste os, at man kunne finde lys selv på de mørkeste steder. Du skulle bare vide, hvor du skulle lede. Han fortalte om håb, det bedste af alt, og at intet godt nogensinde dør. Det var svært for en mand som mig at høre. Men da jeg kiggede på Andy, begyndte jeg at tro, at det var muligt. En af Andys mest dedikerede elever var en ung fange ved navn Tommy Williams. Tommy var en småkriminel, fuld af liv, men på vej ingen steder hen. Under en af deres lektioner fortalte Tommy en historie om en tidligere cellekammerat, der prallede med at have myret en professionel golfspiller og hans elskerinde, og hvordan politiet havde givet kvindens bankmand ægtefælle skylden. Denne bankmand ægtefælle var Andy Dufresne. Efter næsten 2 årtier var beviset på hans uskyld lige dukket op i Shawshank. Han bragte informationen til fængselsinspektør Norton, i den tro, at manden han havde gjort rig, ville hjælpe ham med at få en ny retssag. Han tog fejl. Inspektøren var rædselsslagen for at miste sin hvidvaskende bogholder. Han kunne ikke risikere, at Andy kom ud og fortalte verden om korruptionen i Shawshank. Norton sørgede for, at Tommy blev tavs for evigt, og da Andy protesterede, blev han smidt i isolation i 2 måneder. Inspektøren bad ham om at opgive håbet. Da Andy kom ud af isolation, var han en forandret mand. Den nat var den længste nat. Vagterne råbte hans navn til morgenrutinen, men der kom intet svar. De sparkede hans celledør op, forventede det værste. Men cellen var tom. Inspektøren kiggede på plakaten med Raquel Welch på væggen. I et anfald af raseri kastede han en af Andys sten mod den. Stenen prallede ikke af. Den gik lige igennem plakaten. Inspektøren rev plakaten væk, og der var den. En tunnel. Et mørkt, perfekt udhugget hul, der førte ud af cellen. Det tog pusten fra mig. I 19 år havde Andy arbejdet på den væg med sin lille geologiske hammer. Hammeren, som jeg havde skaffet ham alle de år tidligere. Han arbejdede kun om natten, gemte støv i sine lommer og spredte det ud i gården under sin gåtur. Plakaterne var ikke kun dekoration, de var hans camouflage. Den nat, under et tårnvejr, kravlede han gennem 500 meter råt spildevand i fængslets hovedafløbsrør. Han dukkede op i en bæk på den anden side af fængselsmurene. En fri mand. Næste morgen gik han i bankerne, brugte den identitet, han havde skabt, og hævede alle Nortons beskidte penge. Derefter sendte han beviset på korruption til en avis. Da politiet kom, havde inspektøren begået selvmord. Andy havde vundet. Året efter blev jeg prøveløsladt. Efter 4 år bag muren var verden uden for et skræmmende sted. Alt gik alt for hurtigt. Jeg var en gammel mand. Pakkede dagligvarer. Boede på et lille værelse. Følte mig fortabt. Jeg følte mig bange. Ligesom Brooks. Hver dag overvejede jeg at bryde mine betingelser. Jeg kunne vende tilbage til det eneste sted, jeg nogensinde havde kaldt hjem. Jeg var blevet institutionaliseret. Så huskede jeg mit løfte til Andy. Jeg huskede hans snak om håb. Det håb forhindrede mig i at give op. Det var farligt, men det var alt, jeg havde tilbage. Så jeg tog en bus til Buxton. Jeg fandt hømarken, han havde talt om. Den lange stenmur. Et stykke vulkansk glas. Mit hjerte hamrede, da jeg gravede under den. Der, en lille metalkasse. Indeni en stak kontanter. Og et brev. Det var fra Andy. Han skrev, husk, håb er en god ting. Måske det bedste af alt. Og intet godt dør nogensinde. Han sagde, at han var i Zihuatanejo. Han kunne godt bruge en god mand. Et lille hotel ved stranden. Han bad mig om at komme til ham. Han mindede mig om, begynd at leve. Eller begynd at dø. Jeg brød mine betingelser i et øjeblik. Jeg efterlod en seddel, taget afsted for at finde min ven. Jeg krydsede grænsen til Mexico. En fri mand, der traf et valg for første gang i årtier. Rejsen var lang. For hver kilometer falmede Shawshanks grå farver. Jeg følte solens varme. Jeg valgte livet. Jeg valgte en fremtid. Og så jeg det. Stillehavet. Så blåt og vidtstrakt, som Andy drømte. I det fjerne, en mand, der slibede en gammel træbåd. Han kiggede op.
Hans ansigt brød ud i et bredt, glædeligt smil. Det var Andy. Efter alle de år, smerte og kamp, var vi sammen igen. Vi havde klaret den. Vi havde holdt fast i håbet. Det havde ført os til frihed.